video. Vi vil lave en Ask Me i dag, og i dag har vi Frederik med som gæst. Ja. Jo, du er gæst. Okay. Ja. Lad os bare komme i gang. Og den øverste er... Skriv et spørgsmål. Okay. Hvem er du vild med? Ja, hvem er du vild med? Ja, og det er sådan til at skrive tre, har vi bare sagt. Ikke rigtig nogen. Og en svin. En person. Et navn. Okay, jeg kan sige, at hans navn starter med T. Så siger jeg ikke mere. Okay. Jeg er ikke sådan rigtig vild med nogen. Nej. Wow. Hvor mange kærester har du haft? Ja. Okay. Jeg tror, jeg skal starte med 3, 7. Jeg har stadig ikke haft 7. Det er så. Det er helt klart. Okay. Jeg har haft 2. Jeg har haft 3. Og hej nu. Nej, jeg siger bare. Og det næste er, hvad hedder du til efternavn? Ja, jeg hedder Sandholm Olsen. Jeg hedder Luna Bøkløve. Altså mit hele navn, det er Frederik Sandholm Olsen. Så forstår I det. Og jeg hedder Anne-Sophie Olsen, men mit efternavn, det er Olsen. Okay, og det næste er, hvem er du? Hvem er dine 2 bedste pigevenner? Det er nok kun til dig. Ja. Det er sådan cirka dem, der sidder her. Okay. Og så har vi... så har vi også fået nogle andre. Nogen, der ikke har Instagram. Ja, nogen, der via sms. Wow. Okay, hvor gammel er du? Ja, jeg er 12. Jeg er 11. Jeg er 10, og jeg bliver snart 11. 1. Hvor mange søskende har du? Rafu? Det står der. Jeg har 3. Jeg har 1. Jeg har 4 og 2 halvsøskende. Ja. Kan du lide Justin Bieber? Nej, overhovedet ikke. Altså... Jeg kan lide nogle af hans sange. Jeg kan også lide... selve Justin Bieber. Jeg kan ikke lide selve Justin Bieber. Nej. Men jeg kan godt lide hans sange. Ja, de er gode. Nogle af dem. Ja, en af dem. Hvor var du for 3 timer siden? Lad mig sige. Hvor lang tid har jeg set her? Jeg tror, jeg var her. Ja, det tror jeg også. Jeg tror, jeg var i bilen. Nej, det er her, fordi at på den der sidste sms, der stod der 3 timer siden, der hvor du sagde, der skulle... Nå ja. Der stod. Så her. Så var jeg her. Ja, det var jeg også. Okay. Ja. Har du været i biffen de sidste 5 dage? Nej, men jeg har været i dag. Det er jo også de sidste 5 dage. Nej, det har jeg. Nej, det har jeg. De sidste 5 dage, hvis jeg kun har i dag. Så ligesom ikke. Jo, det har jeg faktisk. Det har jeg ikke. Jo, den der hjemme. Jo, ja, det har jeg. Nå ja, den der hjemmebiograf. Ja, hvad er der ellers? Hvad var det sidste, du drak? Cola. Cola. Okay. Er du hot? Jeg synes selv, jeg er hot. Ja, det synes jeg også. Ja. Selvglad. Alle 3. Hvad var det sidste, du fik at spise? Lasagne. Chips. Ja, chips. Men det er rigtig mad, så lasagne. Ja. Hvor var du i sidste uge på samme tid? Jeg tror også, jeg var hjemme der. Fordi klokken, den er sådan... Jeg var hjemme, kan jeg bare sige. Hvad er klokken? 7:30. Så ja, jeg var hjemme. Ja, jeg tror også, jeg var hjemme. Ja, det tror jeg også, jeg var. Ja. Okay, hvornår var det sidste gang, du løb? I dag. Klokken... Jeg ved ikke, hvad klokken var. Jeg kigger ikke rigtig på klokken. I går. Man kan også sige i går med mig. Okay, hvad er det ellers? Og
Nå, jamen. Nu skal jeg jo også hjem. Nej, jeg savner ikke rigtig nu. Nej, det gør jeg. Det gør jeg. Og bare lige så jeg ved det, det er min fætter, der filmer, så hvis han er dårlig til det, så er det bare fordi det er første gang. Sindssygt, tager langt en time. Prøv at se den bussemand, der sidder der i den der kørestol, eller hvad er det nu, det kaldes? En gyngehest. Nej, det var så okay for den her gang. Men ja, så ses vi bare næste gang. Eller ikke. Og giv det dig. Ja, jeg husker like. Ja. Eller giv dig sådan en her. Nej, hvor det og hvis den her video får nok likes, så kan det være, der kommer en Ask Me Too. Ja. Med en anden person. Ja. Med mig. En anden person. Med mig. En anden person. Eller det kan godt være, jeg er med, men er med en anden person, men jeg er med i stedet. Jo, det er sikkert. Jo, det er jeg. Nej. Okay, jeg tror,